Michael, du var med til i sin tid at starte Foreningskontoret i Hornsyld. Hvad var egentlig tankerne bag? Ja, tankerne var egentlig, at det skulle være sjovt at være frivillig og bruge den tid, man har i bestyrelsen på de sjove ting i bestyrelsen, og ikke bruge tiden på alt det trælse praktiske arbejde, der blandt andet er med regnskaber. Så det var egentlig årsagen til, at vi tænkte på, at sådan et foreningskontor skulle være til gavn for de lokale foreninger i byen, og så skulle det primært være de store foreninger, som var benzin eller drivkraften til at kunne holde sekretariatet kørende. Okay. Hvem er med i, hvem bor foreningskontoret? Altså rent praktisk, så er bogholderen, som vi er ansat, hun er ansat under Hornsyld Idrætscenter, så Hornsyld Idrætscenter benytter hende jo selvfølgelig som sin egen bogholder. Og derudover så er det vandværket i byen og antenneforeningen i byen, som er de store brugere af foreningskontoret. Og så i sportslivet, så er det svømmeklubben og håndboldklubben, der er de store. Og idrætsforeningen er også ved at komme med. Så det er de aktører, der er i et lokalt område. Og så har vi taget nogle flere med, fordi nu har vi nogle vandværksekspertiser, kan man sige, i kraft af, at vi har vores eget vandværk her i byen. Så har vi også taget nogle af lokalområdets nabobyer med ind under sekretariatet, så de også benytter sig af bogholderen her. Lever kontoret op til forventningen? Det må man sige, det gør til fulde. Vi har kun positive historier, vi næsten kan fortælle fra det. En af de gode historier er, da svømmeklubben var nede sådan rent økonomisk og ledelsesmæssigt, så tog vores bogholder over og fik sendt girokort ud til en masse medlemmer, som faktisk ikke havde fået et girokort igennem et helt år og netop næsten havde afsluttet en sæson uden at betale kontingent. Og dem fik bogholderen så fuldt op på og fik hævet alle pengene hjem igen. Så princippet så er, der en, der er lønnet til at tage sig af arbejdet nu her, som egentlig før var i frivillige hænder. Og det vil sige, at de frivillige jo bruger kræfterne på bestyrelsesarbejde og ikke på praktisk arbejde. Og det er i hvert fald en af grundideerne i foreningskontoret.